Vi er på besøg hjemme hos Ida for at se, hvordan hendes livsstil er med seriøs træning. Hun bor lidt uden for København sammen med sin kæreste og fire hunde. Ida er dansk og nordisk mester i Classic Bodybuilding 2011. Jeg vil lige varme nogle grøntsager, frosne grøntsager, fordi det går hurtigt. Lige på noget salt. Og hvis det skal gå rigtig hurtigt, som det skal lige nu, for jeg er rigtig sulten, så gider jeg ikke lave ris. Så spiser jeg bare riskiks til. Og kyllingen, den er lavet, så den har været i ovnen. Men mad fylder rigtig meget, og det betyder sgu meget, at man har styr på den del. Jeg vil sige, til daglig, når jeg er på arbejde, har tit nogle rigtig lange dage. Der er det også alt på omega for mig, at jeg har planlagt min mad, og jeg ved, at jeg har mad nok med. For jeg kan blive stresset, hvis jeg troede, at jeg skulle være på arbejde til klokken 4, men skulle være på arbejde til klokken 6. Hvis ikke jeg har mad med mig, så stresser det mig rigtig meget. Så det giver mig helt vildt stor ro, at jeg ved, at jeg har bøtter nok med mad med, så det kan sgu godt blive en lang dag, jeg er forberedt. Så på den måde der er det en stor del også af fundamentet hverdag til at fungere. Min tjek efter træning består af isolatprotein og noget glutamin. Lige nu der er det cirka, der er 30 gram i en ske. Og jeg skal have cirka 40. Så den får lige højmål lidt ekstra. Så er jeg på vej til træning. Jeg træner i Fitness World. Og for det meste så er det et lokale center. Det ligger tæt på det nøglecenter, som altid er åbent, så det er rigtig dejligt. Det er tit det bliver et andet center for at prøve noget nyt, eller fordi man lige kommer fra arbejde i en anden by. Nogle gange træner jeg også ind i Temple Gym, som har et super fedt center og nogle rigtig seje atleter. Så nogle gange er det lidt sjovt at komme derind og træne sammen med dem. Men ja, altså i det daglige, så er det meste center, vi skal over træne nu, som jeg er i. I dag skal jeg træne skulder. Det bliver så anden gang i den uge, jeg lige rammer skuldrene. I dag har jeg trænet skulder, og min skuldertræning den består af noget pres, nogle side raises og noget bagside skulder. Helt konkret så har jeg kørt cirka 5 sæt skulderpres, hvor jeg kører 10 gentagelser cirka. Jeg går bagefter og kører nogle side raises, hvor jeg kører 10-12 gentagelser relativt tungt, og et supersæt med side raises noget lettere, hvor jeg kører 16-18 gentagelser. Og så står jeg faktisk og kører nogle helt uden vægt bagefter, fordi bare det at løfte sin egen arm, når man har kørt side races, det er rigtig hårdt for skulderen. Jeg synes, det er ret måde lige at holde pumpet og trykket i muskel. Og så bagefter har jeg kørt noget bagside skulder i kabel, hvor jeg fokuserer rigtig meget på at ramme bagside skulder og intet andet. Prøv at koncentrere mig om at slappe af i nakkemuskulaturen og ikke fange ryggen for meget. Så det køres ret let for at belaste udelukkende bagside skulder, synes jeg. Den kører jeg så også i supersæt med en anden øvelse til bagside skulder, hvor jeg kan trække lidt tungere. Men jeg synes, det er en fed øvelse at få mulighed for at lave en god connection i hele bagside skulderen over til ryggen. I det hele taget er jeg rigtig glad for at køre nogle supersæt på skuldertræning, fordi det giver et godt punkt, synes jeg, og man kan mærke, at der hele tiden er at trykke musklerne. Så har jeg kørt bagskulder i maskinen til sidst, hvor jeg kører 3 sæt med den ene variation og 3 sæt i den anden variation. Jamen, grunden til, at jeg begyndte at konkurrere i bodyfitness og senere classic bodybuilding, tror jeg har været mit evige drive for at presse mig selv og stille mig selv udfordringer. Og jeg elsker konkurrencer, jeg elsker at sætte mig nye mål.
Og da jeg så fandt ud af, at man kunne konkurrere i fitness, så synes jeg, det var helt oplagt, fordi jeg brugte i forvejen 5-6 dage om ugen i fitnesscenteret. Min familie og nærmeste venner har egentlig været super gode til at bakke mig op, da jeg valgte at skulle stille op konkurrence. Jeg tror, de synes, det var lidt underligt i starten, at jeg kastede mig over netop den form for konkurrence, fordi jeg har altid spillet meget håndbold, og især mine forældre har nok primært set mig som håndboldspiller, så det var lidt noget nyt, at jeg ville være fitnessatlet. Men da de ligesom fandt ud af, hvad det gik ud på, og fik mulighed for at få nogle lidt detaljer omkring, hvad sporten handler om, så tror jeg, at de synes, at det var meget spændende, og jeg tror, de glæder sig rigtig meget til at se den første konkurrence i hvert fald, for at være helt sikker på, hvad det var for noget, jeg havde brugt mod i. Men jeg har i hvert fald fået at vide også nu her på den anden side af konkurrencen, og nu hvor jeg har deltaget i flere konkurrencer, at de bakker op omkring det, og de synes, det er fedt. Når jeg kører en diæt op til konkurrencen, så er det primært med grundlag af den kost, jeg spiser til daglig. Det vil sige, jeg har en kost, jeg følger mere eller mindre året rundt, og når jeg nærmere kommer konkurrencen, så bliver der bare mindre mad, men den samme kost. Og der er nogle hovedingredienser, der går igen. Det er noget havregryn om morgenen, noget ris, noget mager kød og nogle grøntsager i løbet af dagen. Typisk slutter jeg af med at få et måltid bestående af kartofler, kød og grønt, og måske kun grøntsager og kød den sidste stykke tid. Så det er meget med at bruge den samme kost, men skære i kalorierne, jo tættere man kommer på, afhængig af hvordan kroppen ser ud. Det har fungeret rigtig godt for mig, når jeg har fundet ud af, hvad det er for nogle fødevarer, der virker godt, og hvordan jeg godt kan lide at spise, når jeg er på diæt. Så jeg nyder faktisk rigtig meget af min mad hele vejen igennem forløbet, og det synes jeg er vigtigt. De muskelgrupper, jeg bedst kan lide at træne, det kan faktisk variere lidt. Jeg kan godt lide at træne ben, fordi jeg synes, jeg har okay gode ben. Jeg kan godt lide at træne, fordi det giver noget psykisk. Man føler, at man er måske et skridt foran konkurrenten, eller man presser sig selv meget. Men også fordi det er vanvittigt hård træning, så man har rigtig god samvittighed, når man går for træning. Man kan virkelig mærke, at man har leveret et godt stykke arbejde. Samtidig kan det være hårdt og være lidt skræmmende at gå ind til en bentræning, fordi det netop kræver så meget. Så vil jeg sige, at jeg kan rigtig godt lide at træne ryg. Det er noget, jeg har fokus på at have et sidste stykke tid og udvikle ryggen, og jeg ser, at det virker. Så er jeg rigtig glad, når jeg træner ryg. Det er en hård træning, og jeg synes, jeg får rigtig meget ud af træningen. Så en god træning for mig er en yndlingsmuskelgruppe. Det er meget der, hvor jeg føler, at jeg gør en forskel. Jeg føler, at jeg udvikler mig. Se, i forhold til hvad min yndlingstræning er, så er noget, jeg ikke har så meget fokus på, ikke bryder mig om at træne, det er nok bryst, fordi jeg er ikke så stærk i bryst, jeg har ikke det store fokus på at udvikle brystmuskler. Så der kan jeg godt mærke, at der skal jeg hive lidt ekstra disciplin frem for at gennemføre en god træning. Så er jeg færdig med at træne for i dag, og så er det tid til lige at få en shake og spise min pakke med riskiks på min BCA-tabletter. Det er meget rart lige at kunne sidde heroppe efter træning lige og bruge 10 minutter lige på at koble af og få sin shake og så videre. Så som regel, når jeg træner, så er det sidst på dagen, så det der ligger forud i programmet, det plejer at være hjem og få et bad, lave en aftensmad. Skal jeg se det tv og så i seng. Så i dag, hvor det hele er lidt atypisk, jeg har lidt mere eftermiddag til rådighed, så kan det være, at vi når rundt med hunden i dag. Så skal jeg pakke til morgen, og vi skal være afsted til Lotte Cup i weekenden. Så det er rigtig, rigtig hyggeligt med nogle ekstra fri dage og nogle dage, hvor man kan komme til at være tilskuer til konkurrence, i stedet for selv at være på. Så det glæder jeg mig rigtig meget til.
Er man nybegynder og vil man gerne i gang med enten fitness eller bodybuilding og på konkurrenceniveau, så synes jeg, at en af de ting, man skal have i baghovedet, det er, at tålmodighed er en dyd, især i den her sport. Ting tager tid, men det er også charmen ved det, at man kan sætte sig et mål om, at man gerne vil udvikle sin krop på en bestemt måde. Og hvis man arbejder hårdt for det igennem længere tid, så opnår man de resultater, man gerne vil have. Jeg tror, det er rigtig, rigtig vigtigt, at man indser fra start af, at der er altid nogen derude, der er bedre end dig selv, så man kan lige så godt indstille sig på, at den, man kæmper mod, er sig selv. Man kan altid blive bedre, end man var sidste år, og på den måde vil man altid have en sejr. Hver eneste kvartal, hver eneste år, eller hvor langt man nu kigger frem i tiden, vil man altid have mulighed for at slå sig selv. Og det giver en ekstrem tilfredsstillelse. Skal man altid sammenligne sig med andre, kan man hurtigt blive skuffet, fordi det er en sport med ekstrem meget genetik i os, og du kan ikke nødvendigvis altid måle dig med andre, eller forvente at være den bedste. Så mit råd vil nok være, gå ind i sporten med en bevidsthed om, at der er ekstremt meget at hente, og der er ekstremt mange mål at nå, men din største konkurrent er dig selv.